Der er steder på jorden, hvor verden føles tyndere, hvor det hellige virker tæt på. Athosbjerget i det nordlige Grækenland er et af dem. Halvøen stikker ud i det Ægæiske hav, kronet af Athosbjergets marmortop, et sted hvor tiden måles i bøn, ikke i uger. Da vores båd nærmede sig, dukkede klostre op, der klamrede sig til klipperne som gamle vogtere. Luften var lavet med salt og fyrtræ og en følelse af fred. Dette er det hellige bjerg, en selvstyrende klosterstat, dedikeret til bøn i over 1000 år. Pilgrimme har rejst hertil i århundreder, søgende trøst og en forbindelse til det guddommelige. Adgang kræver en særlig tilladelse, et symbolsk pas til en verden for sig. Når man træder i land, forsvinder verdens larm. Sorteklædte munke bevæger sig stille og hilser gæster med velsignelser. Her er du ikke en turist, men en gæst i et bedehus. Lydbilledet af fuglesang, bølger og den træsemandtron, der kalder munke til gudstjeneste, en troens hjerteslag. På Athos er det åndelige liv ikke en del af dagen, det er dagen. Dette er et levende vidnesbyrd om urokkelig tro. Athos er kendt som Gudsmoders have, rodfæstet i en historie om Jomfru Maria, der søgte tilflugt her. Traditionen siger, at hendes tilstedeværelse helliggjorde landet og gjorde det til hendes eksklusive domæne, et fristed beskyttet af hendes nåde. Det er derfor kvinder ikke er tilladt. Halvøen ses som hendes have alene. Hendes ikoner fylder hver kirke og salle, æret med dyb kærlighed. Munkene taler om hende som en levende tilstedeværelse, der vejleder og trøster dem. Deres livsgerning er at passe hendes have gennem bøn og hengivenhed. Athosbjerget er en autonom klosterrepublik, styret af det hellige fællesskab, et råd af repræsentanter fra dets 20 klostre. Dette system, rodfæstet i byzantinsk tradition, eksisterer for at beskytte et liv centreret om bøn. Det første store kloster, Store Laura, blev grundlagt i Nondo 63 i Krotro og satte mønstret for det fælles klosterliv. Munkene er vogtere af gamle bygninger, hellig kunst og en levende åndelig arv. Styringen her sikrer, at det åndelige formål aldrig kompromitteres. Athos forbliver et fristed, beskyttet mod den ydre verdens distraktioner. Livet på Athos følger byzantinsk tid, der begynder ved solnedgang og er struktureret omkring bønnecykluser. Før daggry samles munke i stearinlysbelyste kirker og synger gamle hymner i en bølge af lovprisning, der forbinder jord og himmel. Fælles bøn er hjertet af Athos-livet, men arbejde, diakonier, er også helligt. Hver munk har en opgave, havearbejde, bagning, fiskeri eller bevarelse af hellige kunstarter. Deres arbejde opretholder fællesskabet og grundfæster deres åndelige praksis. Måltiderne er enkle, mest vegetariske, og faste er en disciplin, der befrier sjælen fra verdslige ønsker. Klosterlivet er et liv i radikal enkelhed, ydmyghed og lydighed. Hver handling, fra bøn til arbejde, er et offer. Målet er at tømme selvet og blive fyldt med noget. På Athos er hver dag et skridt dybere ind i troen. Rytmen er gammel, men levende. Ikoner er himlens vinduer på Athos æret, ikke tilbedt som kanaler for noget. Halvøen er hjemsted for mirakelvirkende ikoner, som Panagia Portatissa, der ifølge legenden ankom af søvejen, styret af guddommelig ild. En anden, Action Estin, er forbundet med ærkeenglen Gabriel og betragtes som Athos' beskytter. Pilgrimme kommer for at søge helbredelse, vejledning og mirakler, og mange tager afsted med historier om forvandling. For munkene er dette ikke legender, men levende bevis på Guds tilstedeværelse. Ikonerne er centrale for troen, vævet ind i dagligdagen og bønnen. Mirakler er her ikke sjældne, de forventes. På Athos er det hellige håndgribeligt. Pilgrimsfærd på Athos er både en fysisk og åndelig rejse. Gamle stier snor sig gennem skove og langs klipper og fjerner støjen fra det moderne liv. Gæstfrihed er hellig. Pilgrimme bydes velkommen som Kristus selv, tilbudt hvile, mad og et sted at bede. Dage tilbringes i bøn, stilhed og enkle måltider, med tid til eftertanke og samtale med munke. Oplevelsen omgår intellektet og taler direkte til sjælen. I stilheden konfronterer pilgrimme sig selv og finder helbredelse og klarhed. Mange ankommer tynget og tager afsted forvandlet. Det største mirakel er ofte den indre fred, der findes i Gudsmoders have. I en verden i konstant forandring står Athosbjerget som et fyrtårn af tro. I over 1000 år har det tilbudt uophørlig bøn og bevaret gammel visdom. Athos er en levende tradition, et åndeligt reservoir for den ortodokse kirke og videre. Dens fred og enkelhed er en gave til en rastløs verden. Lektionerne fra Athos, ydmyghed, stilhed, bøn, er universelle.
Så længe munke holder vagt, forbliver det hellige bjerg et fyrtårn af håb. Her rører himlen jorden og tilbyder fred og en vej tilbage til Gud.